Velkommen tilbage til 56K. Det er forårsafsnittet. Er det ikke forår nu? Sommer. Sommer, ja. Vi har godt afsnit i dag. Gratis rengøring, backlash mod AI, og så Apple, der måske endelig får Siri til at fungere. Lad os håbe! Kender I det, at man som selvudnævnt podcastvært prøver at lave sådan en lay-up til en selv, sådan forår, over til forårsrengøring, for at være sådan, vi har faktisk noget med rengøring. Det første historie, og så den anden, nej, det er sommer nu. Fuck, ødelagde det hele. Er det sommer nu? Hvornår starter sommeren? Det gjorde det her 1. juni. Det regner udenfor. Pis sig ned. Men det er Northsides skyld. Når Northside starter, begynder det at regne. Der er også distortion. Det er distortions skyld. Når distortion begynder at regne. Men det er godt, så pissen forsvinder. Det er dejligt. Ja, det er altid noget, vi ikke bruger. Den dårlige idé af Vesterbro. Ja. Kommer det ned i din anden? Pissen eller folk? Ja, det løber jo nedad. Ja, det er også rigtigt. Det overlever vi nok. Ja. Skal jo selv ud og tisse lidt. Vi beklager, at vi har været lidt radiotavshed. Jeg har lige fået et barn mere. Ja, det havde du også sidst. Det er ikke barn nummer 3, det er barn nummer 2. Det er flere forskellige kvinder, der kører. Mads kører lidt armejern i dag. Det gør jeg. Ja, men det er også okay. Jamen, jeg er lidt på barsel. Ja. Det er også dejligt. Men han sover jo hele tiden, jo. Det er så dejligt. Altså, det er virkelig sådan, vi har snakket om. Vi kan ikke fortælle vores venner med små børn, hvor nemt det har været indtil videre. Det følger jeg med på. Jeg ammer ikke og sådan nogle ting. Men han sover rigtig godt, og han vågner en gang hver nat. Altså, der går nogle fædre derude, måske en enkelt mor med barnevognen, og hører det her lige i øjeblikket, og fabrilsk prøver både at høre og snakke, og også overdøve et barn, der græder. Det er lidt hårdt. Og der har jeg jo altid sagt, den bedste måde at overdøve et barn på, er at få ind i sit podcast. Så det velkommen til. Vi skal nok lyde som idioter. Det, jeg prøvede at lave intro til før, det var, at der er en firma i USA. Det er altid god start på en tech-historie. Som hedder Shift, der er begyndt at tilbyde gratis rengøring af din lejlighed i New York. Mod at de gør rent, optager de så hele rengøringssessionen. Så de har sådan nogle, jeg ved ikke om det er metabriller på, men det er i hvert fald en form for kamerabrille på, der gør, at alt hvad rengøringshjælpen laver, bliver optaget og gemt til at træne AI-modeller. Det er forretningsmodellen. Brug en masse penge på rengøringsmedarbejdere for at sælge dataen til AI-virksomheder. Altså, den er jo så lineær, den forretningsmodel. Ja. I sidste eller forrige episode snakkede vi lige præcis om, at vi havde nogle indiske arbejdere, der havde headset på, når de sad og lavede tøj. Facebook-medarbejdere, der blev overvåget, deres computer blev overvåget. Ja. Det her, det er jo bare mexikanske arbejdere i New York. Next step på det her. Og det giver mening. Ja. Eller, man tænker umiddelbart, at det giver mening, men hvad er det kun gå rundt og gøre rent, eller mapper de også lejligheden i forhold til inventar og hvem folk er? Forståelse. Nej, det er det ikke. Min forståelse er, at de prøver at lave manuelle opgaver generelt, så nu laver de rengøring. De vil også gerne lave sådan noget som hjemme, altså sætte et vindue i, eller lave ting på din bil og sådan nogle ting. Så de prøver at bygge en portefølje af ting, som robotter på sigt skal lave, men at skaffe træningsdataen. Fordi problemet lige nu er, at vi ikke har nok træningsdata. Ja. Og der er jo 2 veje at gå. Enten skaffer man træningsdataen, eller så siger man, vi har nok nu, til vi kan lave sådan self-replicating sådan spil, basically, hvor AI'en selv finder ud af det. Så vi genskaber en beskidt lejlighed i 3D i verden, og så får vi en robot til at prøve at lære det. Jeg ved ikke, hvor, jeg er ikke ekspert på det, jeg ved ikke, hvor vi ligger hen og sige, kan vi vinde kun med den ene, eller kun med den anden, men det jeg kan sige, det er, at Teslas forspring indtil videre ved deres selvkørende har været at sige, jamen vi har kun kameradata, og til gengæld har vi mest kameradata i hele verden, og derfor kan vi lave selvkørende, som i øvrigt, side note her, at vi har kommet til Europa. Kommer lidt med det. Så man kan ikke afskrive og sige, at det er en god idé at indsamle en masse god træningsdata. Nej, det er super interessant. Altså også, hvor meget skal de bruge? Kommer personen til at skulle tale ind over, altså give instrukser, som grunden til at gøre det nu, er det også en del af det. Det virker ekstremt dyrt at give gratis rengøring i New York for at få det her. Altså folk får i forvejen rengøringshjælp. Kunne man ikke have lavet en deal med nogen og sige sådan, tag det her headset på, eller? Altså jeg var nok ikke startet i New York i forhold til, jeg tænker, deres team altså, har de ikke sådan noget mindsteløn, som er garanteret på en eller anden måde, sådan noget statewise?
så nok starte et sted, hvor der er billigere. Men timeprisen, eller timeløn i USA er jo så lav, at sådan, matematikken er jo ikke helt dum. Jeg tror ikke, det går. At den multiplier, altså det er ikke sådan, at de får en rengøring, det koster dem i timeløn. Hvis jeg tager det 2 timer, så koster det dem 200 kroner i USA at få rengjort. Jeg tror ikke, de kan sælge en video for 200 kroner. Nej. Men hvis de skaffer nok videoer, så vil sige sådan, hvad er multiplieren på at have 100.000 rengøringsvideoer? Ja. Og for mig, den forretningsmodel giver mening, og det er interessant. Jeg prøver bare at kigge frem og sige, hvad bliver det næste? Nu sagde du det med vinduer. Det er en ting. Mekaniker med en ældrepleje. Børnepasning. Lave mad. Lave mad kan også give god mening, men kan vi komme så langt ud, at nede i min søns børnehave, der en eller anden dag, så har det en eller anden kamera på hovedet, eller... Nå, det er sådan, vi interagerer med børn. Danske børnehaver fede, og det er en god måde at gøre det på. Så vi har mimikket vores AI efter danske børnehaver, og så nu køber vi... Nu er den gratis. Nu sparer du 4.000 kroner om måneden. Det er så godt nok en blød robot, der går rundt og gør det, men du sparer rigtig mange penge. Jeg tror ikke, det bliver sådan helt personnære ting, man starter med. Men det tror jeg heller ikke, men kunne du ikke så godt se, at det er et scenarie, at mange af de her interaktioner... Vi havde nogle folk, der sad og var skræddere. Nu har vi folk, der sidder og koder. Nu har vi folk, der gør rent. Hvornår er det begynder at flytte ind på kommunekontoret, hvor at kommunen siger, nå, men vores medarbejdere, vi skal monitorere alt, hvad I sidder og siger, og hvordan I interagerer med folk, der er på bistand, for eksempel. Det er sjovt, du siger det, for det er jo det, Facebook gør. Ja. Så Meta meldte ud, at her er deres udmelding, hvilket er sådan en perfekt måde at være over på sine medarbejdere på. Nu skal I høre, vi har fyret en stor del af jer i dag. Det er vi ked af. Jeg er der tilbage. I er tilbage, fordi I er det bedste, og fordi vi gerne vil træne AI på jer. Så fremover optager vi alt, hvad I laver på jeres computer, så vi hurtigt kan træne en AI til at lave kode. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi ikke kan lave den bedste kodebot, fordi vi har de bedste koder i verden. Kør. Og jeg er der tilbage. I skal være så stolte. I kan gå hjem til jeres kærester, koner og sige, jeg er ikke blevet fyret, jeg er bedre end de andre. Lidt endnu. Så nu er vi 10.000 tilbage. Om 3 måneder er vi 5. Så det er lidt sådan et game, altså hvor til sidst så sidder der 9 kodere, som er de sidste. Ja. Bliver det sådan? Perhaps. Det er jo den vej, jeg tænker, det går. Det er, at man tager de sidste koder tilbage, som er dem, som laver det mest vigtige arbejde, eller som er bedst til at oversee de her robotter på den bedste måde, AI-robotter til at lave kode i det tilfælde. Men det, jeg kommer tilbage til, det er, at det er en super spændende arbitrage, der er i forhold til indsamling træningsdata. Der er nogen, der hedder Scale AI, og de gør det samme, som man kan sige Shift gør med manuelt arbejde. Det har de gjort ved vidensarbejde. Så det er freelancere i hele verden, du kan hyre, som er jurister, som er bankfolk, som er finansfolk. Alle de her white-collar jobs. Og så, når man skal træne en AI og være helt sikker på, at den er god til at give råd til advokater for eksempel, så hyrer man jurister i hele verden til at tjekke de her outputs. Og så scale op til tusindvis af advokater i hundredvis af lande, for at være sikker på, at ens outputs er gode nok. Basically sådan et temp staffing freelance agency, bare på white collar jobs, til meget, meget små opgaver til at tjekke inden for AI. Det er et kæmpe marked, og en af de største, som er Scale AI, der er blevet solgt til Meta for 4 milliarder for nylig. Men det får mig til at tænke i forhold til det Shift laver, at der er en grineren arbitrage i forhold til, hvad er det for noget træningsdata, der er mest efterspurgt, og hvad er det for nogle ting, som folk normalt vil betale for i forhold til services, hvis vi ser væk fra sådan noget white collar. Så de her Shifter siger, at vi starter med rengøring. Jeg ved ikke meget af det, som er et reelt sådan efterspørgsel på rengøringsdata, og meget af det, som er et marketing play. Alle kunne godt få brug for at få gjort rent. Derfor giver det mening at indsamle data til det, rent marketingmæssigt. Det er måske også en god data at sælge. Men der må ligge en arbitrage på at sige sådan, hvad er det? Er det mekaniker? Cool. Ja. Så for nu af, giver det mening for mig. Jeg har en mekanikerkæde. Den kører ikke super godt. Den kører okay, jeg tjener rigtig penge på den, men den løber rundt. Nu begynder jeg at være en datavirksomhed i stedet for. Og så skærer jeg 50% af mine priser. Så jeg undercutter markedet fuldkommen, fordi jeg kommer til at indsamle data, som jeg skal sælge. Der er en sjov forretningsmodel. Det er der i en periode. Ja. Det er jo den, hvor du afvikler dig selv. Altså om du er koderen, der sidder og afvikler dig selv, eller om du så er mekanikeren, der gør det. Hvis jeg sidder som chef for den mekaniker-biks og beder mine folk om, nu skal I begynde at filme alt det, I laver. Ja. Der begynder vi langsomt at se måske et pushback. Der vil være nogen, der siger, okay, det er jeg nødt til at gøre.
Men det betyder, at jeg er arbejdsløs om 3-4 år. Jeg elsker det her. Det er det, vi altid gør, når vi går ud og får en øl. Jeg elsker at sidde og riff-raff for det her. Her er forretningsmodellen. Du skal ikke gå ud og fordi Shift er dumme lige nu. De prøver at lave en rengøringsforretning og skaffe kunder og sådan noget. Det er ikke det, sådan du gør. Du laver den B2B i stedet for. Du går ud og siger til mekanikere eller rengøringsvirksomheder, cool, jeg vil gerne betale dig 30% af alle dine rengøringer, så du kan underbyde dem. Altså, jeg giver dig 30% af alle rengøringer. Du kan sænke dine priser med 10%. Behold resten. Alle dine medarbejdere skal den her på. Og så skæler du voldsomt. Går du ud til alle rengøringsfirmaer og siger, yes, vil du gerne undercut markedet og tjene det samme, eller vil du gerne tjene mere? Vil du gerne tjene 20% mere nu? Bare lige optage der. Og det gør du over hele markedet. Om det er rengøring, om det er lave mad, om det er visevært. Det er fucking lige meget. Du går ud og siger til dem, her er 20% mere. Jamen det kan godt, altså det... Direkte til bundlinjen. Jamen 100%, det kan virke. Det kan virke. Det er måden at scale det der på. Det vil jeg gerne rejse $100 millioner til at lave i morgen, det der. Ja, det er klart. Og så giver unit economics rent faktisk mening. Ja, men jeg kan godt sælge dataen som... De virksomheder skal så også købe ind på forretningsmodel efterfølgende. At når det her begynder at blive rullet ud, så skal du opsige dine medarbejdere og købe en eller anden rengøringsrobot-fleet til at gøre det her, eller lege dem ud, eller hvad. Shit's gonna happen anyway. Og jeg tror, altså hvis du er ude og snakke med, den store rengøringsgigant Danmark. ISS siger nej tak. De siger nok nej tak. Ja. Men Jens som alene, som har et rengøringsfirma med 20 ansatte, de siger ikke nej tak til 20% ekstra på bundlinjen. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, vi har jo snakket om før, når de autonome robotter kommer frem. Ja. Der kaster Molotov-cocktails på Nørrebro. Ja, det den ene side af de autonome robotter. Der går. Stå på dig til ja, præcis. Den er god. Og høre skar op. Ja. Fede robotter. Ned på systemet, homie. Ja, fedt. Yes. Du ved, hvad jeg mener? Autonomous robots. Autonomous robot. Ja. Autonome robotter. Yes. Nu vidste jeg, nej. Når de kommer, ja. Hvor mange har vi brug for? Har vi brug for at lege dem gennem ISS? Ja. Eller er det, at man har en, der kan klare mange forskellige ting? Ja. Eller vi har en til deling, der gør det, som har det her præinstalleret. Så man kan sige, er der et marked for specielle rengøringsrobotter, eller er det en household robot, du har ind, der egentlig klarer de fleste tasks, som du leger gennem Apple, Tesla, whatever, hvem der nu er Figure eller Tesla. Ikke? Ja. Så det der med at tro, der er en mellemmand, der er en rengøringsvirksomhed, der sælger rengøringsrobotter ud. Den er der ikke. Den er der ikke. Men vi kan godt gå ud og arbitrage og skaffe noget data. Det er faktisk en virksomhed, der godt gad at starte den der. Hvis nogen gerne vil hjælpe med at lave en test på det der, så skriv til mig. Noget data? Nej, fuck det. Vil du gerne med ud og vi skal ud og rejse $100 millioner, og så skal vi ud og overtale nogle virksomheder til at optage, hvad de laver. Hvad med Folkekirken? Optage, hvad de laver i Folkekirken? Det tror jeg er PG-13. Hej præst, du skal have den her bog. Nej, det har de ikke lyst til. Jeg sagde Folkekirken, ikke den katolske kirke. Ja, det er også rigtigt. Der er forskel. Når vi snakker om den katolske kirke, så har paven lige været ude og advarer mod AI. Pave Leo, der er sgu for dårligt til latin. Det er den hvad? XIV. Hvad er det så, Morten? Den 16. De siger den 16. har advaret om, at AI kan true menneskelig værdighed, arbejde og demokrati. Han sammenligner AI-revolutionen med den industrielle revolution og henviser faktisk direkte til Rerum Novarum fra 1891, hvor Pave Leo, den eller andet, 13. advaret om de sociale konsekvenser ved brug af ny teknologi. Tech-lederne, hvad siger de til det? De siger ikke noget. Perfekt. Det er det, der er så interessant. Hver gang der er nogen, der har været ude og snakke om AI, om det er en statsleder eller næsten hvem, der er en eller anden podcast, så har du altid set, at AI Tech Lords har været ude og praise AI og fremskridtet, og hvad det ikke kan gøre for menneskeligheden. Og her der er det altså paven, der går ud og kommer med en kritik, hvor man umiddelbart tænker, den bider de på, og nu skal de komme med en masse argumenter. De er helt stille. Og det kan umiddelbart virke som en lille historie, men det er en kæmpe historie. For første gang så vælger de alle sammen at tie stille, fordi de er vildt tør for gode argumenter.
Hvad er argumentet også? Der er så meget backlash på AI lige i øjeblikket, at hvad skal de finde frem? Nå, men prøv at det er super godt for vores skoler. Nej, det er det ikke. Vi bliver dummere og dummere. Men det er godt for nogle af virksomhederne, ikke? For hvem? For de store virksomheder, der tjener penge på AI. Ja, vi vil så snakke om alle de virksomheder, der bliver automatiseret lige nu. Mekanikeren, rengøringsdamen. Ikke super godt. Okay, det var ikke godt for dem. Den er ikke særlig god, vel? Men det er godt for miljøet. Det er det heller ikke. Altså, jeg glæder mig til, at jeg ikke behøver at gøre rent. Det er godt for dig der. Og jeg kan lave en virksomhed nemmere, ikke? Jo. Du kan lave en virksomhed. Så det er positivt for mig. Så er du lige den der 1% der ikke går op mod det, der er sådan noget. Yes. Ja. AI kommer til at gøre mit liv meget bedre. Og så har vi resten. Ja, har vi det med resten. Så det her det er også en overlægger til nogle af de historier, vi skal snakke om nu. At den der massive kritik, vi ser af i lige i øjeblikket, på så mange fronter, at de store tech-giganter simpelthen går i flyverskjul. De har svært ved at komme frem med noget, hvor vi ser, at det de tyrer til, det er jo kæmpe betalinger til politikere, og så for at få dem i stald, for at få gennemført deres politik, og for at få mulighed for at bygge tech- eller datacentre. Ja. Der er ikke længere et argument. Nej, hvor bliver det fedt, at vi bruger al jeres vand og al jeres strøm i jeres lokalområde, og så laver 52 arbejdspladser, eller hvor meget sådan en tech-center du giver, som kommer til at gøre livet næsten umuligt at leve i det område. Der er så lidt tilbage, og hvor hurtigt det er gået. Jeg føler vitterligt, at det er inden for de sidste sådan 2-3 måneder, at det har fået et kæmpe boost. Jeg ved ikke, hvordan du ser det. Jeg tror, der er sådan en kognitiv dissonans, hvor de sidste tal, tror jeg så, var sådan noget 60% af folk bruger AI. Ikke? Meget, meget forskelligt fra land til land. Så vi får alle sammen noget ud af det, kan vi sige. Men det er også på sådan et niveau, hvor vi siger, hvis det tager mit job, er jeg ikke tilfreds. Så den kognitive dissonans er jo, jeg bruger det selv, det kan jeg godt lide, men jeg kan ikke lide den her frygt, der er også blevet sagt, ikke? Og det er jo tech-ledernes egen fejl. Det er Sam Altman, og det er Anthropics egen skyld, når de går ud og siger, vores teknologi er faktisk så farlig, at vi er nødt til at få en masse investering til at gøre den endnu bedre. Og sådan, vi er så gode, vi er farlige, ikke? Det er deres argument hele vejen igennem. Ja. Og du kan se, at de trækker tilbage nu jo. Alle sammen. Altså, Anthropic blev startet, fordi at dem, der startede Anthropic, arbejdede i OpenAI, synes, at det gik så hurtigt, at de er nødt til at lave en anden virksomhed, hvor de kunne lave det bedre, fordi de ikke stolede på Sam Altman. Det er grunden til, at Anthropic findes i dag. Ja. De stoler ikke på Sam Altman med den her farlige fejlteknologi. Når det så er sagt, nu prøver de altså med at trække land. Sam Altman ud og sige, nej, der kommer ikke en masse arbejdsløshed alligevel. Det kan godt se, det er ikke et god ting at sige mere. Anthropic kører stadig lidt videre på deres ting, tror jeg. Men altså, jeg tror også bare, de stopper med at snakke. Der var en af co-founderne til Anthropic, var faktisk ude og give paven ret. Stadigvæk, så de er stadigvæk en lille smule med. Lige sige der, Anthropic er jo co-founded af 100 mennesker eller sådan noget. Det var også en, der sagde det. Det er fordi, det er et helt hold af folk på OpenAI, der kommer. Det er ikke sådan, du ved, det er ikke Mark Zuckerberg, og så er den anden fyr, der har startet Facebook. Det er 1 ud af 100 måske, ikke? Så det er, hvad det er, at give ham ret. Men det er også nemt at give ham ret. Og jeg tror, før vi går ind i alle de her negative ting måske, så det er jo også, eneste vi snakker om, det er farligt. Vi skal passe meget, meget på, og det kommer til at tage arbejdspladser. Og der er jo også den anden vej at gå og sige, jamen det giver sådan en masse værdi, det får os væk fra menial task, vi egentlig ikke gider at lave. Og så er vi bange for at sige, jeg har ikke noget andet at lave. Men der er også en kæmpe mulighed for at skabe virksomheder for nye, altså for unge mennesker, og komme ud og sige, jamen før i tiden skulle jeg have rejst millioner af kroner for at få på min idé i dag. Nu kan jeg sætte mig ned og lave en virksomhed, bare mig. Om det så er en digital virksomhed, hvor jeg kan lave den her hjemmeside, det produkt, jeg altid gerne vil, eller om det er at være tandlæge, eller whatever, hvor det sådan, jamen, lige pludselig, så kan jeg tage alt det der kedelige arbejde, som bare at lave mit regnskab, og sætte reklamer op, og lave design, altså alt det der, som er også en del af virksomhed, det kan jeg sætte AI til at lave, og så kan jeg bare være tandlæge, eller bare være mekaniker. Det er super positivt. Og så sige, jamen der kommer også robotter til, jamen der kommer robotter til alt muligt, og så kommer det til at være noget andet, og så har du måske 10 tandlægerobotter på dit tandlægested, og så, altså, vi er så bange for det her lige nu, men der er også en positiv vej, det kan gå. Jeg vil være bange for, at ting går amok, og AI bliver skør og sådan noget. Ja. Det er en risiko.
Ja, men det er også sådan en uhåndgribelig risiko at sætte procenter på. Og sige sådan, jamen det er atombomben, der falder. Vi skal være meget bange for atombomben, der falder. Men risikoen er jo også... Men du har ret, men det er også det er to samtaler. Den ene, det er den doomsday-scenariet, den dystopiske fremtid, at AI kører helt af sporet. Ja. Og så er der den anden del af den samtale, som tech-giganterne jo gerne vil tage, at det her, det er en demokratisering af viden. Nu kan vi alle sammen skabe vores egen forretning. Hvis du bare har en god idé, så kan du blive milliardær lynhurtigt. Altså, det er meget den der sådan bro-fortælling også, med at det har aldrig været lettere. Det er lige sætte sig ned med Claude, du ved, et par timer, og så et par agenter, og så kommer pengene egentlig væltende ind. Jeg var spammet med de der annoncer og videoer, med folk ligesom føler, at de har fundet den der. Der er ikke nogen af dem, der rigtig er blevet rige på det andet, når folk til at subscribe til alle mulige nyhedsbreve og sådan noget. Det er lidt en af de sidste ting, de kan hænge deres hat på. Vi mangler stadigvæk de store landvindinger inden for teknologien. Altså, hvordan redder vi miljøet? Hvad er det kan i forhold til sådan noget kraft, hvor vi virkelig mærker de her store ting. Hvor også som de almindelige mennesker derude, i stedet for møder noget helt andet. De mærker en stigende frygt i forhold til arbejdsløshed. De mærker, at deres lokalsamfund i forhold til datacentre bliver udfordret. Klimaet, mange af de ting, godt være, det ikke er 100% tæt på dem endnu, men når du ser på alt data, specielt for USA, så er det 7 ud af 10, som ikke vil have et datacenter i deres by. Hvor tidligere var det bare... Men det er jo også stupid. Det er også bare stupid. Det er en ting, men også for mange, der begynder langsomt at frygte det her backlash. En anden historie var, at vi begynder at se på de store for uddannelsesinstitutioner. Var det Eric Smith, der var forbi at snakke på Harvard eller Princeton, hvor han blev buet, da han begyndte at snakke om AI. Vi taler en af de højeste uddannelsesinstitutioner i verden, mest anerkendte uddannelsesinstitutioner. Da han begyndte at snakke om AI og fremtiden, der begyndte de her meget uddannede mennesker at bue af ham. Efterfølgende har der været en kendt amerikansk komiker ind og snakke for dem efterfølgende, der fik dem alle sammen til at tjene det sådan noget. Fuck AI eller sådan noget. Det kan da godt være en joke i, men man mærker langsomt, at selv de folk også med uddannelser, der normalt skal bruge det her, begynder at se, det er ikke kun positivt. Og kigger ikke ind i en fremtid, som er super positiv for dem. Altså, der er et modspil. Jeg synes, det er en super sjov historie, og det er ikke for altid at være Mr. Negative her. Jeg synes bare, det er sjovt at sætte det perspektiv også, og være sådan, jamen så står der en på Harvard og snakker om, hvor god AI er. Og så sidder alle de her folk, som har betalt, følg med, $100,000 deres for at blive uddannet. Ja. Eller også er de meget forgældede selv. Ja. De er i gæld for 700.000 kroner med den lovning, når det kommer ud på den anden side. Så er der gode white-collar jobs, hvor det handler om noget viden. Og så står der en fyr, som repræsenterer den strømning, som hedder white-collar jobs kommer til at blive commoditized på samme måde, som andre jobs er blevet gjort det. I er ikke så specielt mere af hovedbudskabet, basically, hvis man koger det helt ned. Jeg vil da også bue. Fuck dig. Den fremtid gider jeg ikke. 100%. Men det er også de mest privilegerede mennesker, vi snakker om her. Det er folk, der har brugt rigtig mange penge på at få et job en eller anden dag, som skulle være det der white collar, og være helt fantastisk. Det er det samme, der er sket med alle andre jobs, jo. Men det er jo ikke sådan, at alle folk, som har fået der presset deres løn igennem tiden, har mødt op en gang om året, og så kommer der en fra tech-industrien og snakker til dem. Han er også blive fucking buet, altså. Og det er vigtigt at sige, det er jo ikke massive demonstrationer bredt i befolkningen i gaderne mod AI. Men det vi langsomt begynder at se, er, at der er ting, der ulmer fra forskellige steder. Ja. En anden historie, der har været ude, det er politiet i Philadelphia er blevet bedt om at overvåge memes online. Ja. For sådan noget anti-datacenter memes, som blev en stor ting. Klart noget, der kommer oppefra, fordi man frygter terror mod datacenter, eller man gerne vil indeksere, hvem er det, der er imod det her. Og det er klart, der er jo politiske og store økonomiske interesse i at få et datacenter til. Det går virkelig ud over lokalbefolkningen, så derfor bruger man politiet i det her. Trump har aktivt ved at sige, at det her, det er jo sådan noget tech-terrorisme eller IT-terrorisme, og prøve at kalde mennesker, der går imod fremskridtet for terrorister. Igen, han har også lommen på tech-giganterne. Men det med, at du skal få den amerikanske præsident til at lave et aktivt modtryk mod folk, der går imod digital fremskridt, har man ikke set fra på den her måde. Jeg lige forstår,
alt det, du siger, der er inde i. Det eneste, jeg ikke forstår, det er, at du bliver ved med at sige, at datacenter er negativt for lokalbefolkningen. Fordi det er en historie, man hører, som i bund og grund jo er bullshit jo. Det, man er bange for, overordnet det har været stigende elpriser, og så har det været forurenet vand. Altså, eller ingen vand. Ingen vand. Vandforbruget er lukket kredsløb. Det er ikke sådan, man sender vand ud igennem det. Det skal du ikke være bange for. Det er ikke en ting. Så er der stigende elpriser. Det er sådan en ting, man har før i tiden, hvis man skulle bruge fra nettet, så har man brugt for elnettet. Man brugt meget strøm, og så stiger elpriserne. Det, som folk kigger på nu, det er jo, de laver sådan, også self-containing. De laver deres egne kraftværker, basically. Og det har med på, at vi hedder Trump, men ændret reglerne for, at det må man gerne i USA. Altså man må gerne lave sin egen atomkraftværk, for eksempel. Ikke for at sige, det er det bedste at lave, men det må man gerne. Du må gerne lave dit eget måde at lave strøm på. Og det, der så sker, det er, at man tit så vil have følgevirkninger, der også man sender også el ud til resten af nettet. Så det, man kigger på at lave nu, så der sker ikke noget med drikkevandet, men du vil måske endda få billigere strøm, hvis ikke fuldkommen ligegyldigt, altså ingen ændring af strømpriser. Så den der historie, der har været om, at det er forfærdeligt at lave nye datacenter, virker til at være lidt en eller sådan noget, man kan tage fat i på det politiske spektrum og sige, se de der dumme, rige svin, der laver det her. I virkeligheden, så sker der ikke så meget. Er det deres egen skyld? Ja, det vil jeg mene over tid. Altså, der har været, også i Danmark, nogle af de datacenterprojekter, som er blevet oversolgt helt vildt. Jeg kan huske, hvad for en by det er i et eller andet sted i, tror jeg, Jylland. Er det Kolding? Er det så Viborg, tror jeg, Viborg, ja. Hvor der bliver snakket om tusindvis af arbejdspladser. Det viser så, at det er bare borgmesteren, der har sagt det. Der er ikke andre, der har været sådan. Der har været sådan. Det er ikke en ting. Det har man jo lært af. Jeg hørte et fint interview med der er en lobbyist fra dem, der står for datacenter i Danmark. Jeg tænker, det er en masse tekselskaber, der giver dem penge. Ja. Man siger sådan, det var en fejl, altså sådan, at vi ikke stoppede det der. Og sådan, det er ikke rigtigt. Altså, det er måske 100 jobs i byggefasen. 60 jobs bagefter. Det er der 20. Det er mere det er ikke særlig meget, du får ud af en by at bygge det. Det vil sige, at det ikke sige, det må du ikke gøre. Det er bare at sige, vi skal ikke overlove det her. Nej. Det er, hvad det er. Men det sker så anderledes i USA. Der har de kørt den sammen og lover jobs, og det folk vil kalde bullshit på. Når vi kigger på hele energiforbruget, der ser vi, at vi stadigvæk ikke kan følge med, når vi kigger frem mod 2030 i forhold til, at det eksploderer. Især ikke i Danmark i forhold til dem, der har lavet vores energipolitik igennem mange år. Energinet Danmark har halvt års plus ventetid på at komme på bare for en normal fabrik. Ikke datacenter. Men det er helt fucked. Og hele den del er jo, kan man sige, helt horribel. Men vi ser også et øget forbrug af fossile brændsler i USA, fordi du skal følge med den her energiefterspørgsel i en tid, hvor vi for Gud ikke skal gå den vej. Så der er udfordringer med det her, og energiforbruget kommer til at stige, og selv når vi begynder at udvikle nye chips, så vil der stadig være et kæmpe behov. Selv med vandforbruget, der kigger vi ind i 2030 og læser en ny rapport, at datacenter kommer til at bruge så meget vand som 1,3 milliarder mennesker. Så er det godt, hvad du siger, okay, men det vand bare roligt, det bliver genbrugt. Ja, der har jeg læst nogle helt andre ting, at vi står og kommer til at mangle absurd vandmangel, når vi når dertil. Faktum er, at når de her store fabrikker bliver bygget, der var et center, der skulle bygges i Utah, som er på størrelse med Manhattan. Når det er der, så udleder det så meget varme, at temperaturen vil stige i lokalområdet med 2 grader om natten og 5 grader om dagen. Det er beregningerne, fordi det udleder så meget varme. Det er klart, når du gør sådan noget ved et lokalsamfund, som i Utah, det kommer ikke til at ske i Danmark, det er det er en stor indgriben i ens liv for at få nogle arbejdspladser. Vi ved ikke, hvor det ender, men jeg kunne sagtens se nogle scenarier, hvor at modstanden kommer til at stige endnu mere i USA, og hvor vi kommer til at se sådan noget som tech-terrorisme. At vi kommer til at se, at lokale grupper kommer til at gå op mod de her datacentre og være meget mere offensive, når byggerier skal i gang. Ligesom man har set med olieledninger og forskellige steder. Og for at komme helt tilbage til starten, med hvorfor de ikke siger noget mod paven, der går ud og er anti på det her, det er nok, at argumenterne langsomt begynder at forsvinde. At de har ikke nogen argumenter, der kan få befolkningen på deres side til, hvorfor du skal bygge et datacenter. Eller hvorfor AI kommer til at gøre deres liv meget bedre. Så det, de gør lige i øjeblikket, det er, at de betaler for PR, for omtale, og for at præsidenten kan gå ud og lægge tryk på, at det her det skal ske. Og for mig siger det, at vi er et interessant tidspunkt i historien, hvor
at der begynder at komme en større modstand og så skepsis mod det her. Og det bliver svært interessant at se sådan, de næste par år, hvad tech-giganterne gør for at holde folk væk og holde folk glade. Men det hele kommer tilbage til, det er svært at argumentere for. Det er fordi, at vi er kommet til et sted, hvor vi ikke tror på teknologisk fremskridt er positivt. Så det er hovedtingen. Det er ikke noget andet her. Altså, der har altid været potentielt negative konsekvenser af teknologisk fremskridt. Gennem hele tiden. Det er også derfor, at paven refererer til den industrielle revolution. Jeg tror ikke, der er nogen i dag, der tænker, det var en dårlig idé med den industrielle revolution. Verden er jo ikke blevet dårligere siden dengang. Altså, på alle metrikker, du kigger på. Nej. Verden er blevet bedre. Ja, verden er blevet bedre. Yes. Så sidder vi så en tid lige nu, hvor vi på grund af, på nogle punkter, eller på mange punkter, har det været teknologiens egen problem, egen fejl, kan man sige, at lave sindssyge ting. Hvad sociale medier har gjort ved en generation, lader ikke til at være ovenud positivt. Men så sidder vi et sted, hvor verden ikke tror på, at teknologisk fremskridt i sig selv er positivt. Og har de her frygt imod det. Ikke? Så det gør det jo svært at argumentere. Hvis jeg siger til dig, jamen det kan godt være, at du får dit rengøringsjob taget, men verden bliver bedre ordnet, der kommer nye jobs til dig, vi kan rykke vores energi til andre ting. Ja. Vi skal ikke ud og jage mere, vi skal ikke ud og gøre rent. Altså, hvis man ikke tror på den fortælling, som har været rigtig, altid, bare altid, hele menneskets historie, altid været rigtig. Og vi når til et sted, hvor vi siger, den tror vi ikke på mere. Så har vi et problem. Ja, et problem, ja. Altså, vi har et problem både, hvis vi ikke tror på den, eller hvis den ikke er rigtig. Fordi hvad hvis det betyder det, hvis teknologien når til et sted, hvor fremskridt lige pludselig mere ikke er positivt? Jeg tror ikke på, at mennesker kan finde ud af at stå stille. Nu står jeg bare rent filosofisk, at vi ikke kan finde ud af at stå stille. Nej. Og så tror jeg også bare globalt, i forhold til den ting, der er sat op, kommer det til at stå stille. Der kommer altid til at være nogen, der kører videre. Jeg er fuldstændig enig. Vi kommer ikke til at stå stille. Jeg har ikke nærlæst det nye regeringsgrundlag, bare for at tage det helt ned på lavpraktisk niveau. Men nu er I jo indskrevet som en ting. Både at vi skal investere i det, men vi virkelig også skal passe på arbejdspladser og hele tiden overvåge, hvilke negative konsekvenser det har. Vi er nødt til at sætte den der. Har du hørt det mest sindssygt den? Kør. Jeg skal afbryde. Nej, fint. En af de ting, de melder ud, det er, at mediestøtten ikke længere vil blive givet til virksomheder, til medier, der bruger AI. Hvilket er den mest sindssyge udmelding nogensinde. Det betyder det her. Hvis du er medie i dag, altså grunden til det sker, det er, at Berlingske havde en journalist, som har brugt AI til at skrive en vismandsrapport, eller en artikel om det, hvor der var opfundet kilder. Og så er der så 2 journalister fra Weekendavisen, der siger, det ved vi meget om, det der. Aldrig hørt om de eksperter, han nævner. Det er derfor, tror jeg, at det står ind i regeringsgrundlaget her, at man vil have det ind i forhold til mediestøtten. Det sindssyge er jo, hvis danske medier, der får mediestøtte, som er størstedelen af dem, hvis jeg kan sige alle sammen, hvis de kan bruge AI for at få penge nu, så sælger de deres fremtid for at leve i nutiden. Fordi hvis de ikke bruger AI til at skrive nyheder, så skal jeg love dig for, at der er folk i hele verden, der er mere end glade for at scrape sociale medier, tage Reuters, skrive lokalartikler, og så bliver det slået op. Så bliver det AI slået op. Ja. Og det, nu har jeg ikke lige læst det der med regeringsgrundlaget. Det virker som om, de gør regning uden værd. De har ikke tænkt sig ordentligt nok om. For det giver absolut ingen mening. Ingen mening. Altså absolut ingen mening. Jeg var inde og snakke med et unavgivet parti lige præcis omkring det her, og rådgive dem lidt omkring AI og mediebilledet, og hvad der skulle ske der. Og der var pointen netop, at man skal investere i AI-teknologien. Men i stedet for at fyre journalister for at blive mere rentable, så skal du lige præcis fjerne deres ting for noget af det mest for rugbrødsarbejdet. De ting, som AI skal kunne tage, de mest basale artikler, som er klassisk nyhedsformidling, og så begynde at flytte over i graverjournalistik, i dybe rapporter, i lokaljournalistik, alt det der, hvor AI kommer til. Det er konkurrencefordelen. 100. Og der skal du stadigvæk have mediestøtte, så du kan ikke skære det over en kamp. Altså, jeg har det ambivalent med mediestøtte, men givet vi har mediestøtte, så er jeg helt inde i det, du siger. Hvad hedder det? Men det er også sådan, det er det mest oplagte eksempel, eller brugsscenarie for AI, hvor jeg sådan, der har altid været journalister, som springer over, hvor gæret er lavest. Altså, fortal, men som lyver. Eller finder på en eller anden kilde for at blive hurtigere færdig. Eller altid sket. Der er også altid sket fejl, hvor vi kommer til at sætte et tal forkert og sådan noget. Det er jo det, som AI er god til. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor de her dagblade ikke har en AI, editor-in-chief, der kigger igennem. Okay, alle navnene står i den artikel her nu. Cool. Jeg googler dem lige for dig.
Findes, homie? Ja. Nej, det gør han ikke. Altså, alle kilder, du har. Giv mig alle kilder til hver artikel. Giv mig artiklen. Jeg skal nok fact-check det og se, om jeg kan finde belæg for det, du siger. Det er det mest sådan, oplagte ting at implementere i morgen. Ja. Jeg overvejer faktisk at lave det til dem. Gå ind til alle dagbladene. Scrape alle deres artikler. Fact-check det. Jeg ser på, hvis jeg sætter en bot i morgen til at køre det her. Så i overmorgen, så vil jeg have en liste af artikler, hvor der bliver nævnt folk, som ikke findes i virkeligheden. Ikke for, altså, det er bare altid sket. Fuldstændig, og jeg er ret sikker på, at når du kigger på redaktionerne derude, så er det noget, man sidder og kigger ind i, hvordan kan du bygge de her systemer. Fordi det er super vigtigt, og så svært er det heller ikke at lave. Så og det må ske. Nu var det lidt en detur i forhold til... Nej, men det er stadig fint i forhold til det her AI-backlash, hvad vi ser, der kommer til at komme. Jeg tror bare, for at sætte en krølle på det, så tror jeg, når vi sidder her næste gang, så vil vi se flere og flere af de her historier, hvor det kommer til at eskalere. Og jeg føler ikke, det er så langt til, at vi begynder at snakke om hele AI-bølgen. Altså, hvor vi snakker om alle de positive historier, se hvad vi kan. Hvor at, når jeg ser mit feed lige i øjeblikket, det kan være, mit feed er biased, men nu kigger jeg også generelt bredt på nyhedsperspektivet. Så er der nu et større tryk mod tech-giganterne og AI, end der nogensinde har været. Og det synes jeg er interessant at se. Hvad betyder det her? Yeah. Kommer det til at få nogle... sker der noget lovgivningsmæssigt, og hvad betyder det? Vi kommer til at se nogle kæmpe IPOs, der kommer ud lige i øjeblikket. Anthropic kommer ud. Hvad betyder det, når de går public her? Hopper folk med på, stadigvæk på hypebølgen af folk sådan her, prøv at we're out. Det bliver super interessant at se, så vi går en spændende tid med. Bare sidste spørgsmål, ikke? Bare sådan helt ærligt, og det er måske sådan min holdning til det her givet i mit spørgsmål. Tror du sådan helt ærligt, at det her har noget at gøre med, at dem, der styrer medierne, altså det er journalister, der skriver om ting, hvilket er super fedt, at de ser alle deres kollegaer blive fyret på grund af AI? Er det derfor, de også har sammen... Altså det må da påvirke deres blik på det. Og det må da påvirke mediernes blik på det. Altså lige meget, hvor meget at vi gerne vil have, at journalister 100% er objektive og alting. Så man kan sagtens godt have en masse objektive historier om de negative konsekvenser ved AI. Ja. Men stadigvæk er det også kommet fra nogle folk, som er super presset. Altså alle journalister, alle deres kollegaer er befyret lige nu, ikke? Og er blevet ved det gennem mange år, og også før AI kom. Jeg ser det i den grad i nyhedsbilledet, og der tror jeg, der er noget bias. Det tror jeg, du er ret i. Men jeg ser det også på min sociale platform. Jeg har ret stort netværk, hvor jeg ser lærere, professorer være ude og tale om uddannelsesniveau, hvordan vi ser det falde. Ja. Der kommer rapporter, der viser de ting, at vi er udfordret på det. Så vi ser andre sektorer langsomt begynde, folk der arbejder inden for fagforeningen begynder at se nogle ting, altså inden for industrien begynder at se, at det ikke kun er positivt, som normalt har haft ja-hatten på i forhold til fremskridt. Så ja, det sker i medierne, men jeg synes langsomt, det sker hos almindelige mennesker, der ikke har adgang til medierne i deres eget feed. Det tror jeg helt ret i. Og en del af det er jo selvfølgelig, at det går så hurtigt, at hvis vi to er svært at følge med, og vi bruger vores tid på det her, så alle folk, hvilket job ikke er at gøre det her, lærer. Ja. Og det er allerede svært som skole at følge med før i tiden og sige, der sker alle mulige nye ting, jeg skal vide, og den her verden nu, hvad er det for en fremtid, I uddanner børn til, og til unge mennesker til. Så nu er det sådan, så er du helt presset jo. Fuldstændig. Og det er alle brancher. I hvert fald, hvor man har noget at gøre med noget, der kunne ligne noget data, ikke? Om det så er data fra at sidde og være jurist, eller data fra de kameraer, der bliver optaget. Paven er ret. Paven er ikke skid ret. Altså, jeg tror, du må tænke dig om hvilken side du er på, når du ender med at sige, at paven har ret. Ja. Ikke? Det er meget få gange, hvor du sådan 10 år efter at gå tilbage sådan her. Så troede jeg, at paven havde ret der, men så var han sgu en skidt fætter alligevel. Det havde jeg sgu ikke set komme. Nej. Tror du på den forkerte side? Lad os lukke den der. En, som skal komme med inden lukketid, både her i programmet, og så måske også lige på AI-bølgen, det er jo Apple. Ja. De er annonceret for, er det 2 år siden nu? Jeg føler, det er 2 år siden, deres Siri, som skulle være powered af OpenAI. Jeg tror, det var i 24. Ja. Er ikke kommet endnu. Eller jo, jeg spørger noget, så nogle gange kan det sende det videre til ChatGPT og sådan noget. Jeg mener faktisk, at de faktisk har fået en bøde for at sige, at det kom. Okay. Og love, at det kom. Okay. Og... Altså falsk markedsføring. Fuldstændig falsk markedsføring. At de har fået købstelefonen, den kommer om lidt. Ja, de har fået sådan noget 1 milliard kroner i bøde for at sige, at det kommer ikke... det er jo et greb i lommen for Apple. Ja. Men det...
hele den, at de lover, at hvad Siri skulle kunne, som de siger på trapperne nu, og som vi forventer kommer her med en uges tid, at der er gået 2 år. Det er sindssygt. Det er for sindssygt. Krasser det ikke i Apples selvforståelse? Jo. Altså, det krasser så meget. Er det ikke uhørt? Krasser så meget af deres selvforståelse, at de folk, som godt kan lide Apple, og forsvare Apple, er begyndt at argumentere for, at det har været long play hele tiden, ikke at gøre noget inden for AI, for i sidste ende at kunne vælge den vindende model, og så bare licensere den. Det er så langt ud, du skal, at være sådan, det er faktisk med vilje, at vi har ikke lanceret noget der. Det er så sindssygt. Og det er med vilje, at vi ikke har lavet vores egen model. Men forklar mig, fordi er det et helt nyt game, vi ser fra Apple nu, hvor det der med at være lidt late adopter, altså man kender dem fra at være på forkant med forretningsmodellerne. De skabte økosystemer omkring App Store, som jo har gået sin sejrsgang. Det tænkte man, om det kommer vi også til at gøre omkring AI. Er det fordi, der har været så meget usikkerhed omkring AI, hvad der egentlig var op og ned, og hvad der blev succes, og hvad der skal investeres for at nå i mål, at de bare har været smarte og ventet på, at modellen ligesom krystalliserede sig? Eller har de simpelthen ikke været på forkant med teknologien? Har de misset den teknologiske båd her? De har jeg synes, sat sømmet i kisten på sig selv, da de valgte at gå privacy first. Det er historien. Punktum. AI bliver trænet på data. Apple har ingen data. Fordi de er gået privacy first, det ligger på din telefon, og så er det krypteret. Hvad skulle de træne på? Er det ikke rigtig haft noget? De har ikke haft noget som helst. Og de har prøvet igen og igen og igen. Og alle historier, man hører, der kommer ud fra Apple, som ellers har været lukket, og være sådan, vi kan ikke få det til at fungere. Nej. Det er ikke, altså sådan, så nu... Har de været for bange for en retssag, hvis de gik ud og gjorde det, som de andre har gjort? Men altså, stjæle dataen? Ja, altså, det er som alle andre har gjort. Altså men det er jo også, det var et sats hele vejen rundt. Altså, man kan sige, OpenAI satsede på AI på et tidspunkt, hvor ingen folk troede, at nu skulle AI-bølgen starte overhovedet. Det var ikke på tale. Så de stjal en masse data fra nettet. Og de eneste andre, der har gjort det, er Anthropic, som også så den tidligt, men synes at Sam var en bums. Ikke? Og det er dem, der har stjålet nok data fra nettet, for at kunne gøre det her. Vindebrugerne er op. Datakilderne er lukket. Du kan ikke få det fra Twitter, du kan ikke få det fra Facebook, du kan ikke få det fra Dagbladet. Lortet er lukket nu. Ja. Og Apple kan ikke gå ud. Du kan ikke gå ud som stor virksomhed og bare skide på det hele. Altså sådan... Nej, den virksomhed, som formåede at lave aftalerne med pladeselskaberne for at lave iPod'en, er ikke den samme virksomhed, som går ud og stjæler al verdens data. Det er det ikke. Det er to forskellige virksomheder. Det er du fuldstændig ret i. Så de har været fucked hele vejen igen. Og de kan heller ikke åbne for bogen, og så nu vil vi gerne købe det. Købe adgang til den data. Men fra hvem? Det var jo sgu... Nej, det er jo så rigtig godt til Facebook. Nej, det kan du ikke. Nej, det går det til. De har deres egen modeller, de har lavet det. Men hvem skulle du købe dataen fra? Jamen, det er... Du skulle købe al verdens data. Ja. Der er jo ikke en, der sidder jo ikke sådan Scrooge McDuck sådan her, oven på sådan en stor bjerg af data. Nej, det koster nu det. Nej. Så man kan sige, basic, det har været umuligt for dem, ikke? Men nu står vi så. Nu kommer deres udviklerkonference næste uge. Ja. Som alle sidder og kigger på. Hvad forventer man? Hvad kommer der til at ske? Fordi der kommer til at ske en masse ting, men der er jo kun én ting, folk reelt set kigger på. Giv mig en Siri, der fungerer. Er det ikke bare det? Det er det. Men det vil heller ikke være helt nok, vel? Altså, skal den bare fungere? Altså, hvis jeg fik en Claude, ChatGPT, Gemini, Siri, hvor den kan svare på spørgsmål for mig, hvor varmt er der i Italien lige nu? Nej, ligegyldigt. Jamen, bare der vil jeg være. Og vil du være det? Nu er jeg har fucking Apple-højtaler. At jeg ikke kan sige til den, hey, hvor lang tid tager det at flyve til Spanien, for vi sidder og snakker om, hvor vi skal hen på sommerferie. Det er irriterende. Det er fucking irriterende. Så sådan, det kunne jeg ikke finde noget på. Jeg har prøvet at sende noget til en telefon på Google-søgning. Hold lige kæft. Det er fucking nemt, det her. Ja. Det skal den kunne. Punktum. Færdig. Men den skal også kunne mere end det. Jeg lavede en talk for et par år siden nu, som handlede om det her med hvem vinder agentræset. Vi snakker ikke bare AI spørgsmål og svar, men AI-agenten rent faktisk kan hjælpe med at styre dit liv. Og der var min sidste hovedpointe at sige sådan, Apple kommer til at vinde den her, fordi du kan købe dig til teknikken, du kan ikke købe dig til brandet. Det er den korte udgave, ikke? Ja. Jeg stoler nok på Apple til at give dem adgang til alting. Og man kan sige, jeg tog fejl på, at du kan købe dig til teknikken der. Og det må sige, men det er der gået så langt nu, jeg er ret igen. Fordi det, de har gjort, det er, at de har købt Googles Gemini-model. Det er så det, de har købt adgang til. For $1 milliard, hvilket er alt for billigt. Og de har kun fået den for billigt, som nævnt tidligere i et andet program, fordi at de ville være sikre på, at Google var sikker på, at de ikke brugte OpenAI. Ja. Så that's it. Ja. Men med den model nu, som de har købt sig til, så kan de godt lave nogle af de ting, som vi gerne vil have. Så de rygter, der går, det er,
overvej, hvis den fik adgang til mails, kalender, beskeder, noter, styre din telefon sådan overordnet, men også til Safari, til dine fotos. Altså alle native apps. Og jeg tror også på, for at løse det her rigtigt, skal der også have adgang til dine apps ned i dem. Altså styre din Uber-app for dig. Og det kan man, den er en længere forklaring på, hvorfor man godt kan det. Lang historie kort. Apple har været privacy first, og så har det været accessibility first. Du får ikke lov til at udgive en app hos Apple, hvis den ikke kan bruges af en svagt seende, eller en blind, eller en døv, kan man selvfølgelig godt, ikke? Det vil sige, at alle apps kan navigeres maskinelt ret nemt. Så bare for at koge det helt ned. En ting er native apps, at man snakker lidt om, at så kan jeg bare få hjemmeskærmen på en meget, meget simpel navigation, tænde Siri, og så tale til den. Send en mail til det gør sådan og sådan, altså, så vil den gøre det. Altså for du og jeg vil føles, at mails var løst, eller sådan den situation, så vil det være sådan, hey, hvad var det, jeg betalte for min håndværker sidste år, og sådan noget. Sådan, hvad, du har både fået lavet det her, og det her, du fik lavet vinduer, du fik lavet en terrasse. Jamen, det var terrassen, kan du se på, hvad det kostede, og sådan. Og så den der, præcis. Den samtale vil jeg gerne kunne have. Ja. Og så vil jeg være sådan, cool, kan du finde nogle andre håndværkere på nettet og se, om der er nogle overordnede priser og sammenligne det. Jamen, det er den samtale, vil jeg gerne kunne have med Siri. Hvis jeg ikke får den, så er resten faktisk og det er så på native-delen. Ja. Forventer du også, at du kan sige, ned i andre apps, du forventer ikke, at du kan sige, vi har lavet partnerskab med nogle af de største, lad os sige Airbnb eller partnerskaber, jo. Så det har vi snakket om længe. At den integration, den virker jo stadigvæk ikke super godt. De sagde jo for 2 år siden, at de også ville kunne styre andre apps. Ja. Allerede dengang. Men forventer du det nu, at jeg kan sige til, at vi på mandag, når udviklerkonferencen, at de viser en case. Nej. Nu er vores... vi har lavet vores... et samarbejde her. Så nu siger jeg til Siri, hej Siri, vis mig nogle lejligheder i Lissabon, der ligger i Barrio Alto, inden for den price range. Og så vil den så åbne en Airbnb. Så vil den gøre det, så jeg har fundet dem her. Jeg har så lav... jeg har så lave forventninger til dem. Men altså ja, vil de kunne gøre det rent teknisk med Gemini-modellen og den måde, deres system fungerer på? Ja, det vil de godt kunne. Tror på, at de lancerer det. Jeg har meget lave forventninger. Det kunne være dejligt. Det kunne være dejligt. Men det er sådan sort-hvid. Skal vi lave sådan en tæller til 3? Så siger vi, ja, nej, vi tror på det. Lancerer de det på mandag? 3, 2, 1. Nej. Lad os se. Pisseærgerligt. Det kunne være mega fedt. Ja. Alle de lejligheder, jeg skulle booke lige pludselig. Hold kæft, altså, nu vi har lige snakket om, hvor meget du begynder at bruge Whisper og tale til din computer. Og det gider jeg også godt. Sådan noget, at det bliver så simpelt, ikke? At voice to text bare kommer til at virke i Siri. Det vil faktisk være. Altså, jeg bruger det allerede. Jeg bruger det allerede, den nye indbygget, men hvis det rent faktisk virker. Ja, hvis det virkede.